I dag der vil jeg vise jer et fedt trick. Først vil jeg vise jer det, og så vil jeg vise jer, hvordan man gør det bagefter. Okay, så det er sådan, at vi skal have fundet de 4 s'er. Og ja, det første S, det er der. Hjerter S. Og vi kan lige, blande lidt mere. Den der. Og give den en lille blanding her. Så det andet S, det er der. Og det jeg egentlig skal nu, det er, at jeg skal have publikum til at sige stop. Det kan være, de siger stop. Det kan være, de siger stop her. Så kigger vi, hvilken kort de stoppede på. De stoppede på det tredje S. Og så kan vi lige blande bunken lidt. Sådan der. Og vi blander lige lidt her. Og så kan vi lige blande bunken lidt. Blande lidt mere. Og der var det sidste S. Spice. Okay. Så var der de 4 S'er her. Okay, jeg synes det her det er et super fedt trick. Jeg synes jeg er sådan fint nok til det. Men man kan blive bedre. Ja. Tricket hedder 4 Aces Production. Og ja. Okay. Her er setupet. I skal have de 4 S'er på toppen. På toppen af dækket. Okay. Det første, det første man så gør, det er, at du skal have blandet kortene lidt, men hvor det stadigvæk virker som om, det skal lade som om du blander dem, men egentlig skal de stadigvæk være på toppen. Hvis du kender mange falskblandinger, så kan du lave dem. Men du kan også bare lave sådan en rifleblanding, og så blande der, og så bare sørge for, at du rifler dem på toppen, sådan, så der ikke sker noget ved dem. Det er sådan det nemmeste. Og hvis du ikke, så kan man bare gøre sådan der, og så bare skubbe dem sådan der. Men du kan lave den der hedder, jeg kan ikke lige huske hvad den hedder, men det er sådan en som jeg bruger meget i træet. Den ser sådan der ud. Og så er de stadigvæk på toppen. Jeg kan lige gå igennem hurtigt, men der er en meget detaljeret version nede i bunden. Stringcolor en tredjedel. Tager en til og tager den i midten, og så tager du den ud i midten, og så drejer du den rundt der, og så lægger du den op på toppen. Og de er så stadig på toppen. Sådan der. Okay. Så du kan gøre alle de falskblandinger du vil. Bare de stadigvæk er på toppen. Ja, det var så lidt dårligt. Men det du så gør i den første, der du tager sådan en tredjedel, og så lægger du den anden på. Det du så gør, når du lægger dem, der du får sådan et break her. Så det vil sige, lige nede under dit break, der ligger de 4 S'er her. Så gør du det, at du tager op fra her, så har du stadig det der. Så tager du din tommelfinger på her, og så tager du den øverste punkt her, drejer rundt på ned der, og så tager du din tommelfinger her, og så ud der, og så ned sådan der, og klapper den i. Og så siger du, at det første S der, det vender sig om, eller sådan lidt. Og igen, så kan du lave den her, og der er link i beskrivelsen. Og du kan, den gik godt der. Og du kan altså lave alle mulige falskspændinger. Og du kan gøre sådan der, og ja, bare stadigvæk have dem på toppen. Sådan der. Og det du så gør nu, det er, at du skal have skudt den afsted. Det som jeg gjorde. Det er sådan, altså sådan der. Okay. Nu er det sådan lidt svært at vise. Normalt så er det fedt, hvis du gør det, at du så griber den. Det var dårligt der. Men det du gør, det er, at du har den her. Så tager du med din tommelfinger, så tager du og kommer kortet lidt ned sådan her. Og så det øverste kort. Og så tager du din lillefinger her, og trykker ind på det, og så slipper du egentlig bare. Det er lidt svært, men når man kan, så ser det fedt ud. Det jeg normalt plejer at gøre, når jeg viser det her trick, det er bare, at jeg bare skyder den op, og så griber jeg den. Men det kan jeg rigtig vise nu, så jeg skyder den bare lige ned. Sådan der. Og så var det der.
Og igen lave faldsblandinger, så meget du har lyst til. Og nu kommer noget af det fede ved det trick her, hvor de siger stopper, de så får lov til at vælge kortet. Det du gør, det lægger der også et link til nede i beskrivelsen, hvordan du får dem til at vælge det øverste kort. Sådan der. Det lægger også link til nede i beskrivelsen. Så det du gør, det er, at du rifler dine tommelfinger lige til de siger stop. Sådan her. Og så holder du dem sådan her. Sådan med dine fingre her. Og have godt med fingre på det her kort, så du kan holde fast i det. Sådan der. Og så holder du det som sådan. Så du skal holde det som sådan et V. Sådan der, som et V. Og det du så gør, når du lynhurtigt, når de siger stop, så drejer du den her væk. Altså du holder fast på det øverste kort her, og så drejer du alt væk. Alt væk, sådan der. Og så ned på der. Sådan så du tager det øverste kort ned på, men det ligner at du ligesom, så sådan noget, de stopper der, og bum. Og så siger du, lad os se hvilket kort du stoppede på. Bum, de stoppede på Ruders. Og nu skal du passe på ikke at lægge den her ovenpå, fordi så kommer S'et til at være i midten, så du lægger det med S'et ovenpå. Så nu skal vi egentlig bare have det sidste S. Og du laver igen nogle faldsblandinger. Og så gør du holder dem sådan her. Hvis publikum kommer ud mod her, sådan så bagsiden, så de ikke kan se det. Så har du et kort af, som er det, og lidt flere kort af, og så begynder du bare at fylde på. Så det vil sige, at kortet nu er på bunden. Og den her faldsblanding igen, som der er link i beskrivelsen, den virker igen, fordi det så er den stadig på bunden. Sådan der. Og du kan også igen lave en rifleblanding, hvor du så bare hvor du så bare lige får den på bunden der. Så får den lige kommer på bunden. Okay, det var lige epic fail det der. Så du sørger for at have den på bunden. Og når du laver rifleblanding, så skal du passe på ikke at komme til at gøre sådan der. Og så du ligesom bare viser at du har S'et på bunden. Hvis så tænker de nok sådan. What? Og så holder du det så her. Det tager du en tredjedel af. Og så tager du lidt mere af her. Og så gør du løfter dem sådan her. Og så går du over på her, og løfter dine tommelfinger, går over på her. Så du holder fast på S'et der. Og så drejer du sådan her. Og lægger det op på toppen. Og det ligner helt vildt, at det kommer ind fra midten af punkten. Så det er sådan her ud. Ding, ding, ding. Og så siger du, at der var det sidste S, og ja. Og så eventuelt lige vise det her, sådan så de ved, der ikke er noget sted. De kunne jo godt tro, at du bare havde et helt spil med S'er. Men ja. Så det var tricket for Aces Production. Jeg håber, at I kunne lære det i den her video, og ja. Vi ses næste gang.